Det er en skør tid, vi lever i, mand. Ja. Corona. Ja, det er det. Nå. Det er sindssygt, mand. Vi har ikke stået på en scene i et halvt år. Det er mærkeligt. Ja. Og vi ved godt, der er nogle scener, der er åbne og sådan noget. Og man kan komme ned på Comedy Zoo, men der har ikke været nogen scener, som sådan har den størrelse, som vi er vant til, der er åbne. Spøj til siden. Nej. Bro, i 5 år har du sagt ja. Nu skal du bare sige ja. Ja, okay. Nej, det er lidt grineren, fordi at også når man tænker på, du ved, corona er... Det er bare ikke så udbredt, der hvor vi kommer fra, men vi har ligesom også været det, kommet det i forkøbet. Sådan der, du ved, vi holder afstand, vi giver ikke hånd, vi krammer ikke, vi kysser ikke, går med burka, alle de her ting. Ja. Så jeg siger ikke, at det er jeres egen skyld, at det er så udbredt, det er ikke det, jeg siger. Jeg siger ikke, at der kunne have været færre smittet, det er ikke det, jeg siger. Jeg var ikke sikker på, om den ville lande rigtig godt, det gjorde den ikke rigtig, men jeg prøvede. Jeg ser en masse unge mennesker i salen, som kan huske, hvordan det var at gå i gymnasiet og sådan noget. Og det er sjovt, fordi vi har optrådt for rigtig mange gymnasieklasser, ikke? Og vi spørger dem hver gang sådan der, ved I, hvad I skal efter gymnasiet? Og de svarer alle sammen, nej. Mere eller mindre. Ja. Og det er sjovt, fordi det er sjovt, at de ikke ved, hvad I skal efter gymnasiet. Prøv at spørge en person, hvad han skal efter gymnasiet, eller hvad hun skal efter gymnasiet. De ved det lige med det samme. Vi har 4 valgmuligheder. Det er det. Så vi er ligesom blevet det, man kalder for pacet. Det er vejvisende vold. Lad os bare kalde det pacet. Ja. Og vi kan heller ikke det der. Hvor mange her har haft et sabbatår? Op med lapperne. Hvad er det for noget? Det holder bare fri. Nej, det gør jeg ikke. Jeg kunne kraftedeme ikke gå hjem til min far så lige efter gymnasiet og sige, Bobber, her efter gymnasiet, så tror jeg lige, at jeg tager et års pause. Et år, hvor jeg trækker stikket, Bobber. Bobber, jeg vil rigtig gerne ligesom få pulsen ned. Jeg vil gerne være lidt bedre. Jeg vil gerne ligge lidt bedre på bassen sammen med bandet, drengene nede i kælderen, ikke? Bobber, jeg vil bare rigtig gerne vide, hvem er jeg i det her store univers? Bobber, jeg vil rigtig gerne finde mig selv. Smask, du ligger lige der, habibi. Tag os fucking uddannelse for helvede. For lige at illustrere det, hvordan det er der, hvor vi kommer fra, så vil vi lige lave en lille scene. Bro, du er lillebro, og jeg er farbro. Og du skal komme hjem og snakke med din far om uddannelse. Nå. Held og lykke. Baba. Hold da kæft. Jeg sagde nyheder. Jamen, baba... Hold da kæft. Jeg sagde nyheder. Du vil gerne være med i nyheder? Nej, baba. Nej, så hold da kæft. Ja. Baba, det var min uddannelse. Uddannelse? Ja. Wallah, habibi, jeg har altid vidst, en dag, du vil gøre mig rigtig stolt. Yep. Hold kæft. En dag, du vil tage min ansigt op til skyerne. Yep. Hold kæft. En dag. Fra den dag, du kommer fra tissemanden, jeg ved, du laver stor navn til mig. Jalla, snak. Ja, pappa, det er fordi, at jeg har fundet ud af, hvad jeg godt vil være. Hva? Du har altid sagt til mig, arkitekt. Nej, det har jeg aldrig sagt. Du har altid sagt. Nej. Det har jeg aldrig sagt, pappa. Hvem skulle så sige det? Mor siger selv, at du har sagt det så meget, det blev mit første ord. Ja, lige præcis. Fra den dag, du kommer ud, du siger til mig, arkitekt, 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 arkitekt. Mor, hun siger selv, at du slet ikke må sige det ord mere, baba. Ja, din mor bestemmer ikke over mig. Nej, baba, nej. Ah? Jalla, snak. Ja, baba. Det er fordi, baba, jeg vil gerne være noget større. Mere en arkitekt? Ja. Ingeniør. Nej, større, baba. Større? Doktor! Nej, baba, jeg vil gerne gøre folk glade. Jamen, habibi, doktor, han gør også folk glade. Undtagen den dag, han leger med numsehul, det var ikke så godt. Ikke mig, onkel.
Ja, okay. Men baba, prøv, jeg vil gerne være kok. Ja, du skal tale pænt i min hus. Ikke det der kok, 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 show. Nej, baba, jeg vil gerne lave mad. Er du sulten? Nej, baba, jeg vil gerne arbejde med mad. Det er idiot, du skal ikke arbejde med mad, du skal bare spise mad. Baba, hør nu, hvad jeg siger, jeg vil gerne lave god mad. Så du siger, mamma ikke laver god mad? Nej, baba. Wallah, jeg siger til hende, hun giver dig klipklap i ansigt. Baba, hør nu, hvad jeg siger til dig. Baba, jeg vil gerne lave Michelin. Hey, habibi, du skal tale pænt i min hus. Hvad mener du? Hvis du vil lave Michelle, du skal først blive gift med Michelle. Nej, baba. Jeg vil gerne lave kok og vin. Jeg vil gerne lave gâteau marcel og crème brûlée. Wallah, det lyder meget homoseksuelt, det der. Sådan noget må du ikke sige, baba. Hvorfor? Du må ikke bruge folks seksuelle orientering som et bandeord. Det jeg gør heller ikke. Det har du da lige gjort. Ytringsfrihed. Det tæller ikke, når du siger det, baba. Hvorfor? Fordi du mener det dårligt. Jeg har ikke sagt noget dårligt om homoseksuelle. Jeg siger bare crème brûlée. Det lyder lidt homoseksuelt. Det er lige præcis det. Lad os stoppe den her homosnak, fordi Mads Holm og Victor Lander, det stikker helt af. Fortsæt. Ja, Jalla, snak. Ja, undskyld, baba. Baba, prøv, jeg vil gerne lave mad til danskere. Habibi, din onkel, han laver shawarma til dansker hele dag. Baba, hvis du gerne vil lave mad til dansker, du går og laver praktik hos onkel en måned. Hvis du godt kan lide, du får butik, når onkel han er dul. Baba, jeg vil ikke lave... Hold da kæft! Farvel og tak. Tak for snak. Så er snakken overstået, og så har alle beslutninger omkring din uddannelse ligesom taget af din far. For vi prøver hele tiden at lave sådan en pendant til den danske kultur. Det er lidt svært for os i det her område, fordi vi har ikke rigtig nogen erfaring inden for det her felt. Vi har ikke overværet sådan en samtale. Vi har ikke en far, der hedder Morten. Nej. Selvom det kunne være grineren. Ja, goddag, jeg hedder Morten. Men vi prøver. Dansker dreng, dansker far. Dansker? Okay, det er sygt god til. Så er der forventninger. Ja, okay. Okay, okay. Dansker far. Skal vi snakke sådan, eller hvad? Ja, han taler vel lidt som sin far. Ja! Ja! Far, det er fordi, jeg har fundet ud af, hvad jeg godt vil være. Nå, hvor dejligt, min dreng. Hvad er det så? Jeg vil gerne gå på gøjlerskolen. Gøjlerskolen? Tager du så ikke den ethjulede ude til køleskabet og jonglerer tre bajere ind til far? Ja! Tak, fordi vi må underholde jer en lille smule. Ja. Behold jeres billetter! Thank you.